Klokken den er lidt i 7. Jeg tror, jeg gik i seng klokken 4 først, faldt jeg oven i søvn. Så jeg har sovet et par timer. Et par. Så lad os begynde vloggen her i dag. Jeg skal væk fra jer nu. Så skal vi have noget mad, og så skal vi i vuggestue. Vi ses om lidt igen. Jeg fatter ikke helt, hvad I har den der knap til, man kan trykke på, så de kan se, at der er en barnevogn, der skal ud af klapvognen. Nu når de aldrig alligevel bruger den her. Den samme bus hver gang. Den kører den aldrig ned, den her. Ej, kæft, man. Heller ikke, når vi når hjem til min mor den anden vej. Den bus her, den gider bare ikke køre den ned. Nå, men vi skal ind og aflevere hende her, så vender jeg tilbage lige om lidt igen. Type over skal vi med tog i, og den er kun 7 år. Så er der alle 10 til, at vi skal med tog i. Jeg går op og slår en ski, lægger en lort, og så regner jeg med, at jeg skal se en nye for, og blad min mobil. Jeg vil lige få redigeret lidt vlog. Hvad? Det er meget, jeg skal sove nu. Det er fandme koldt, mand. Nå, nu er jeg nået til Nyborg, som I nok har lagt mærke til. Og så på vej op til Netto nu. For jeg skal lige op og have noget energidrik. Eller jeg har ikke sovet endnu overhovedet. Jeg har lige redigeret vloggen, men det er færdigt. Og så, ja. Så har jeg sovet 2 timer i nat, cirka. Måske 2,5, hvis jeg har været rigtig heldig. Jeg ved det ikke rigtigt. Og jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan sove nu. Jeg er alt for overtræt. Så jeg tror bare, jeg holder den kørende indtil i nat en gang. Fedt, mand. Nå, men nu skal vi ind i Netto og få noget energi. Så nu er klokken 15 cirka. 15 minutter, kvart over 15. Super. Jeg har stadig ikke sovet endnu, så jeg tænker bare, at jeg holder den kørende. Og jeg er sjovt nok heller ikke træt. Jeg tror, jeg er meget overtræt, og så tror jeg, at det der energidrik, det er lige sparket lige lidt længere, end så jeg ikke behøver noget. Mit hår, der sidder perfekt. Og ja, jeg skulle bare lige opdatere, synes jeg. Nu er klokken snart 12, 20 minutter i 12, og jeg vil gå i seng. Jeg har redigeret 2 videoer for Benjamin i dag, så det er super. Jeg har ikke sovet endnu, så det er en meget god måde lige at holde sig vågen på. Så det er den ene, den sidste, der vil rende derude nu, og så vil jeg lige uploade den til ham, og så hopper jeg til Køjs. Så tak fordi I så med på den lille korte vlog i dag, der er ikke sket så meget. I morgen der skal vi til casting, eller holde sådan noget til Kasperens allerbedste kammerater, som har været i gang rigtig længe nu. Men nu skal vi til at prøve. Vi skal snart finde manden faktisk. Men det får I selvfølgelig at se i vloggen med her og sådan noget. Men tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Det bliver spændende i morgen. Husk at følge med der. Tune ind igen i morgen. Hej hej.